Godmorgen og velkommen og god onsdag. Så fik jeg sovet nogle timer igen. Jeg tror det er onsdag. Og klokken er 10 minutter over 9. Den er ved at være kvart over 9. Jeg fik sovet nogle timer og tænkte på hele grunden til at jeg fik pakket alle de der papkasser op, der har stået her 7 år, det var at gå mine ting igennem. Og jeg tror, det skal jeg altså til at starte med. Min mor har kommet med seks af sådan nogle kasser her. Men der kan ikke, altså grund til, at jeg har så mange plastikklodskasser, det er fordi, der kan være fire. Der kan være fire af sådan nogle klodskasser her. Der kan være fire af dem i sådan en Harald Nyborg flytkasse. Men jeg tænkte på, at jeg kan også bare stå her ved mit køkkenbord. Det var meningen, jeg ville kigge på hver enkelte ting. Nej, vi skal simpelthen have alle tingene op og kigge en efter en. Hvad jeg skal beholde. Jeg tænkte på, godt tænkte på, at måske jeg skulle beholde denne her isbad. Men det skal jeg så nok ikke, fordi den her... Der mangler sådan et håndtag her. Det er en, jeg må komme af med her. Så der er noget plads her. Vi kan stå og tømme kassen her. Så lægge den ned. Læg den ned i noget af det der. Det var min plan her. Og så tage ting fra, at jeg ikke skal, så der skal heller ikke for meget i. Det kan være, at jeg skulle have to kasser, for de skal også fordeles vægtmæssigt. Det kan ikke være sådan, at en kasse er sindssygt tung. Jeg skal pludselig ikke have låne her. Jeg kan have låne et andet sted. Det der affald, det skal ned til den der papkasse fra 20 kilo Anders Sandblad. Jeg sætter min affald, den der tøjkur. Jeg tror lige, jeg giver min tøj her. Jeg giver dem lige en dag mere til at tørre. Så er de i hvert fald tørre. Det tager langt. Lad os bare give mig en dag mere, fordi jeg har været i bad. Næste gang jeg skal i bade i morgen eller i overmorgen, så skal de komme ud. Du kan godt se, at den række her er i vejen her, når jeg skal ind og ud af døren. Så den der fem af dem skal væk. Og det er mine bøger her. Jeg skal også finde ud af, hvor mange bøger skal jeg beholde og sådan noget. Yes. Men det er så set, at jeg købte jo 10.000 vis af ting. Jeg købte 10.000 vis af ting på noget, der hedder QLX Aktioner. For 15 år siden, jeg sad der i min lejlighed i Lundtoft, så sad jeg, det er sådan online aktioner, man sidder og byder. Så sad jeg og købte 1.000 vis, mange tusind vis, 10.000 vis af ting. Og fik dem samlet hver måned. Så hver ende af hver måned, så betalte jeg en masse tusind. Der havde jeg jo mindre 7-8.000 kroner, så jeg kunne købe helt op til 6-7.000 kroner, det gjorde jeg også. Og så over det, så gik jeg i genbrugsbutikker. Så var jeg i de genbrugsbutikker, jeg kunne cykle til, i Brede og lidt ned i Lyngby. Her i den her by var der også genbrug, så cyklede jeg til genbrugsbutikker og havde plastikposer med hjem og havde sådan en rygsæk. Det er den her, jeg cykeltræner med, den gamle her. Der havde jeg proppet alle mulige ting med hjem. Og så man gør det flere gange hver uge, så får man fyldt sit hjem op med alle mulige ting. Det var det, jeg fik gjort. Men da jeg flyttede ind her et år efter, det var så sommer 2014, der fik afleveret 50 flyttekasser. Jeg tog 50 flyttekasser ting fra. Møbler, og jeg havde 40-50 gamle malerier. Jeg havde en gammel lædersofa, der stod der. Sådan en lortebrun lædersofa. Sådan en pensionistdame har, de sidder og ryger. Og sådan et
mahogni sofabord, jeg havde et mahogni spisebord her med porcelæn og sølvbestik og sådan noget åndssvagt. Der er to gamle lænestole her. Jeg tror, jeg har noget billeder af det her. Ligger et eller andet sted på min YouTube-kanal. Og så her var der stålreol. Stor stålreol fyldt med sådan nogle sylteglas. Med flere hundrede kilo mønter. Og udenlandske mønter, danske mønter, femøre og alt muligt. Jeg havde også en møntkasse med, med sådan nogle gamle skillingmønter og sølvmønter og sådan noget. Alt det solgte jeg bare mega billigt for 1000 kroner og sådan noget. Det er jo noget, jeg gav over 10.000 kroner for, jeg mistede en masse penge. Ja, så havde jeg mærkling, modeljernbane, alt muligt crap. Jeg tror ikke, jeg havde to stålreoler her. Stålreol her og sådan noget, men det fik jeg pakket sammen og få smidt de stålreoler, jeg havde købt. Fire stålreoler og sådan noget, så jeg tænkte mig så stable mine ting op. Så jeg er kommet af med mange ting, og mit kælderrum er helt tomt. Mit kælderrum er tomt. Jeg har også en kasse mere her, der er kun... Hvad har vi her? Det er en fodpumpe her. Og her er en presenning. Den her kasse er tom her. Nu er næsten tom. Har vi en del af låg. Jeg kan starte to låg her. Nej, der er kun den her. Den er knækket. Vi gider ikke at lige tage op. Nej, der er kun den der. Dims nede i her. Skal selvfølgelig ikke bruge en hel kasse til det her. Yes, det må vi lige kigge på. Men jeg er lige vågen. Lad os lige rive min seng. Jeg er lige kommet op. Jeg har en videoserie, der hedder noget med min kasser i forstuen af 7 år eller sådan noget. Og en playliste der med de ting der. Og det video her, det er en del af det, at jeg får kigget de ting igennem, der stod med forstuen. Men det er jo ikke sådan, at jeg bare skal beholde alle sammen, og de bare skal pakkes ned. Det meningen er, at jeg skal af med nogle af tingene. Ja, så første omgang, når jeg oppakker nu, så er det også lige for at kigge, hvad har jeg ting. Jeg har ikke kigget på de ting, har jeg ikke kigget på 7 år. Yes, lad os få smidt en cola ind her. Det kan være koldt til i aften her. Yes, nu har han sat cola. Lad os få smidt den anden ind her. Yes, lad os så tage et... lad os så gøre det der... Den der dansk vand med brus. Lad os så gøre det. Lad os lige lave sådan en der. Nej, jeg skulle af med nogle af tingene. Det kommer til at komme af med nogle ting, som jeg godt kan lide måske. Så men det kan også bare være, at jeg skal bare ompakke de kasser lidt og nu, og så må jeg en anden gang, så må jeg give dem væk på. Så men nogle af dem bliver for gode til at... Altså sådan nogle gamle krystalkarafler og sådan noget, det skal jeg jo ikke gå ned og smide ud i container. Det er også noget, der er penge værd. Der er jo noget, jeg kunne sælge også en gang. Kunne godt sætte de blå viser i sådan en lot der, så bare til et par hundrede kroner. Og så kunne jeg jo skrive, at kan sendes. Men så skal jeg til at stå og pakke ind og sådan noget. Det har jeg jo smidt ud af den der store rulle bobleplads nede i min kælderrum. Som jeg har givet nærmest over 500 kroner for, at have sådan en stor rulle. Stor rulle af noget bobleplast. Den har jeg altså smidt ud, så det skulle jeg ikke have gjort. Jeg køber ikke en ny rulle bobleplast for 500 kroner. For at sælge mine ting billigt, og så skal jeg hen på posthuset 10 gange og sådan noget. For at tjene 1000 kroner eller sådan noget. Det gider jeg simpelthen ikke.
altså 1000 eller 2000 kroner, det er ikke særlig mange penge i forhold til alle de 100.000 kroner til min online-lån. Jeg går og betaler 7.000 hver måned jo, så. Så jeg gider altså pukler så ikke rundt. Prøv at skrive der posthuset til jer for at tjene 50 kroner og sådan en her. Ej, men ved du hvad? Den her smider vi ud her. Hvor jeg laver sådan en plastikpose. Så det var der en ting. Den er fylder også sådan noget. Lad os smide den ud. Jeg ved ikke, hvordan vi skal gøre. Lad os hente en kasse mere her. Lad os hente en pladskasse mere, så jeg har to, så der ikke kommer for meget vægt i den ene og sådan noget. Ja, det her er sådan en spildås, man skruer op her. Og så når man tager en dram. Altså det kan jeg jo godt, den beholder lige for nu her, den smider jeg ikke bare ud. Den kan man ikke sådan den er ikke lige til at pakke ned her. Det her er tænd askebær. Man kan selvfølgelig også pakke det hele op, og så skal det komme ned igen. Jeg må smide det her ned her. Nej, det er askebær. Det her, det er noget, jeg kan bruge. Det er bordskåner. Det er sådan nogle tændaskebær her. Der er også nogle der samme, de er bare tunge. Det er sådan en flaske, halløj. Jamen jeg kan simpelthen pakke op her. Det er sådan nogle pyntenips. Det er sådan en marmorsvane, som er tung. Altså der er ikke noget at behøve at have. Det her lille krystalvase. Der er nogen, der samler på sådan noget. Den har givet 20 kroner for en genbrugsbutik. Det er alt sådan noget, jeg har købt tusindvis af ting. Det her det er sådan et bord. Nu er det ikke pudset. Det er sådan et at sætte glas på. Nå, men de der gamle mahoniborde, man havde der. Så det ikke sætter render, så havde man sådan noget. For sådan glas her. Så er det ikke sætter sørgerander på bordet her. Yes, de der to tændaskebær, dem tror jeg godt kan beholde. Nu, det kan jeg bruge som de også gode, altså det er askebær. Så lad os bare gøre sådan der. Jeg skal komme ned i den her. Men nu har min mor hentet de der. De kasser der, så lad os. Det er så noget metalting, lad os putte ned i en kasse her. En anden kasse her, så. Det er metalting, og så lad os putte glasting i den anden. Altså den her glas her, jeg godt leve uden for ugen. Det her, ellers så må jeg i en dag, så må jeg simpelthen køre ned til en genbrugsbutik. Og bare aflevere det hele med, jeg har jo ikke nogen bil eller sådan noget. Nej, første omgang så gælder om at bare tage nogle ting fra, og jeg kommer af med. Og det med at komme af med, det betyder altså, det er bare nogen, jeg smider ud så. Så den her er jo tung, hvad jeg skal bruge den til, det ved jeg ikke. Den er bare tung. Yes, lad os lægge den ned til metaltingene. Så er der nemlig en plastikkasse her. De kan rulle ind til min Anders Sandblad her.
Men er det noget andet, Victor? Nej, om jeg skal forholde den her. Nu smider jeg ikke lige den ud, altså, den fylder altså ikke så meget. Det er sådan en til at stille en champagneflaske på, eller eller andet der. Så stille en, jeg havde en flaske champagne til pøls på sådan et mahognibord. Det er sølvplet, og når man pusser den, bliver den meget pæn, men jeg tror ikke noget, jeg skal bruge mere.